Hey guys, i dag har jeg episode 5 af min 100 baby challenge, og i sidste episode blev Oscar, eller August og Oscar, jeg ved ikke, jeg synes bare rækkefølgen bør være August og Oscar, men anyways, August og Oscar blev ældre, så ja, som I kan se her, så har vi tomlinger nu, og så fødte Katrine også endnu et sæt tvillinger, Emily Møller og Elias Møller, som ja, jeg synes det er meget specielt, at Emily har mørk hud, og Elias har lys hud. Det, ja, I don't know, det er bare meget specielt, I guess. Men ja, det er morgen, hvor nu Oscar er på potten, han skal lave stabler bagefter. August har været på potten, han sidder og leger lidt med de der klodser. Katrine lugter, hun skal lige have et lille bad. Det kan hun vel godt gøre, når det er et Oscar derinde. Og hvis I ikke har set den sidste episode, så har jeg downloadet et mod, som fikser det der med hygiejne... What? Oh. Hygiejneproblemet. Med at hygiejnen ikke vil gå op i sådan et brusebads-karbad-kombo-agtig ting. Så ja, det vil jeg linke nede i beskrivelsen. Men I skal også lige være opmærksom på, at inde i mappen, så er der en mappe, eller inde i mappen, som I kan downloade, er der en mappe med ting, man ikke skal installere, så slet lige den mappe. Mappen er der kun for at demonstrere, hvad for nogle man ikke skal installere. Så hvis man havde dem i forvejen, de filer, som var i den mappe, hvis I forstår, så skulle man så også lige huske at slette dem. Men det behøver I slet ikke tænke på, hvis det er, at I ikke har downloadet nogle mods eller noget, så kan I bare slette den mappe og spille. Så ja, det er meget vigtigt. Men anyways, og jeg troede lige, det var hende, der lugtede. Eller jeg troede lige, det var maden, der lugtede, men det er hende, der lugtede. Men ja, snakket om... Åh, hvorfor er han trist? Nå, han har bare brug for underholdning. Og hun er mega glad, fordi hun lige har født, så hun ikke preggos mere. Men ja, jeg tror, vi skal have gjort en gravid i den her episode. Eller vi skal i hvert fald have en butik. Why in the world? Hvorfor nu? Irriterende. Wait, what? Hvorfor kan du ikke komme derhen? Kan du komme ud? Det kan du godt. Kan du så ikke sidde her? Okay. Oh my god, nu græder begge babyer, tror jeg. Okay, så rykker vi dem, eller drejer dem. Så bør han kunne bruge dem. Af hvad? Nå, den var låst. Aha, okay, det giver mening. Ja, begge babyer græder, det er ret irriterende. Hvad er det, de vil? Er det mad? Det går jeg ud fra, det er. Ja, det var det. Nå. Ej, og der er ikke noget potteuheld eller noget som helst. Ej, wait, what? Nå, tillykke med den nye familie med... Ja, det er dine børn, faktisk. Oh my god. Sådan. Så lige... Ja, hun begynder også at græde nu, ikke? Snak babysprog, eller... Jeg ved, at hun er kommet op i en ret høj færdighed i børneopdragelse. Lad os lige se. Der, 5. Ja, jeg ved ikke rigtig, hvornår. Jeg ved faktisk slet ikke, hvornår det er, at man kan begynde at sådan, kunne kigge, hvad der er galt-agtigt. Wait, what? Var det blæn? Nej, det var bare hende, der stinker. Ah, var det forvirrende. Nå. Ja, hun skal i bad. Tag et brusebad. Og loppemarkedet er i byen, men det har vi, det tænker jeg ikke, vi skal. Ej, what, hvad er det? På egen hånd. Nå, ja. Det er han. Men jeg tænker, for at få hans tænkefærdighed op. Jeg tager lige den der, by the way. For at få hans tænkefærdighed op, så kan vi lige gå rundt og kigge på det her. Hvad er det? Og
Kan vi ikke kigge på nogen? Hvad, kan man ikke? Jo, hvad er det? Nej, ikke leg i. Hvad er det? Ja, gå og kig på nogle forskellige ting og tænke, hvad er det? For at træne vores tænkefærdighed. Jeg mener, hvad, er det, var det Oscar, han fik lidt tænkefærdighed? Hvordan kunne han det? Nå, de har... Ja, de har alle sammen lidt forskellige færdigheder. Jeg ved ikke lige, hvordan... Ja, se, den går op! Yes! Åh... Nå, det var blæn, så... Så står han der. Nå, det tænker jeg nok, du skal ind og redde din lille baby. Og så skal du... Sådan, jeg tænkte lige, hvorfor går hun stadig? Og så er hun sådan, ja, det er dejligt. ja, hun, jeg tænker, hun skal male et stort impressionistisk maleri. Jeg skal lige se, hvad niveau er hun egentlig i? 5. Hvad laver du? Du skal ikke kigge på mor. Nå, han er sulten. Det kunne da godt være lidt tid til lidt frokost. Ja, lad os give børnene frokost først. Tænker, vi tager lidt BLT. Og så skal vi lige... nej, ved I hvad? Vi gør lige hurtigt noget. Og hvorfor har hun en... Skål... What? Jeg puttede den der i vasken? Nå, I don't know. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Og ja, hun har også brug for sjov. Ej, hvad? Nå, ja, det der, det er August, det er Oscar. Wait. Det er confusing, fordi... Nå, ja, okay. Bare fordi jeg tænkte, August og Oscar, nej. Oscar og August, ja. Det er bare fordi, det er sådan her, man skal se det fra. vi sætter lige August ned her. Læg ned, okay. August. Og så Oscar. Og så tager vi noget med. Og på grund af et andet mod, som jeg har downloadet, så, ja, så vil de ikke kalde efter mor efter sådan et sekund. Okay, nice and smooth. Hvad laver du? Nej! Hvorfor kalder han? Læg ned. Oscar Møller. Oh my god. Det der mod, det virker tydeligvis ikke. Lad være med at downloade det. Det virker ikke. Tabersion. Jeg vil så gerne have, at de skal sidde i deres børnestole, fordi det... Nej, I skal ikke! Oh, ved I hvad? Vi gør lige hurtigt noget. Vi gør lige hurtigt det her. Der. Så har vi den her dør. Og så stiller vi den der. Og så låser vi den for alle på nær... Alle på nær Katrine. Så nu bør hun have 2 i hendes inventarliste. Og lad nu være med at prøve at gå derud. Og så sætter vi den ene her. Og den anden her. Så sætter vi Oscar i den der. Og så underholder jeg lige det i August her. Sådan at han ikke begynder at tage maden og alt muligt. Det er værre roderi. Så kan han lige stå og pludre lidt for sig selv. Og så skal hun sætte August ned, og Oscar skal spise. Yes! Okay, det var nogenlunde nemt, I guess. Sådan. Og så spis den. Nu er den vred. What? Er der den mist der? Det forstår jeg ikke. Der var jo ingenting. Nå, hvor de sidder. Det er heller ikke tøj på, faktisk. Det er bare nattøj på. Nå, lad os snakke lidt med ham, fordi... At nå, han er vred. Eller ikke. Lad os se. Tror jeg, at ranke virker? Sådan. Og så tager vi dem lige ud. Slip ud. Og slip ud. Nå, de er så søde.
Nå, og så græder Emily, kan jeg se hernede. Ej, what? Pludren, ej. I skal lege videre med jeres legetøj. Nå, kræver jeg tænkefærdighed på niveau 2. Nå, whatever. Jeg tænker bare, at vi træner én færdighed ad gangen. Og jeg tager bare den her, sådan, for sig selv. Men ja, så går vi lige ud ind og trykker red ranke igen, eller hvad? I don't know. Niveau 2 i bevægelse. August kan nu gå op ad trapper. Han kan også tage en brydetur med en voksen. Ej, det er så cute, når de gør det. Oh ja, hun har faktisk brug for lidt sjov. Jeg tænker, hun kan... ja, det vil jeg ikke. Spille et spil på computeren. Og så skal hun tisse. Hvorfor? Okay. Det var fordi, jeg tænkte, vi kunne arbejde lidt på hendes tilfredshedspoeng. Selv tre malerier til samlere eller kunstgallerier. Fedt. Det kan vi godt. Vi havde solgt to. Så vi mangler bare... Eller hvorfor trykker jeg der? Vi ser der. Der. Og nu det samme med Oscar, det der med bevægelsesfærdigheden. Han er også kommet op i niveau. Okay, det må være nok. Babyen græder. Hvad vil du nu have? Okay, og så lige på toilettet, og så fortsætter den rettet. Nej! Han skal jo ikke skide i blæen. Jeg hader det her shit nogle gange. Du er ikke på bummelummet, vel? Nej, okay, godt. Når hun lige har været på toilettet, så skal hun nok lige gå over og skifte blæ på ham. Nå nej, han er stadig i gang, så. Ja. Ej, jeg nåede ikke at se, om det var, fordi han gerne ville have skiftet blæ. Vi kommer måske også lige til en brydetur med ham, måske. Ej, oh my god. Der snakker sammen. No! This is the cutest moment ever. No, hvor er de søde. Skift blæ. Nå, okay, der er endnu en baby, der græder. Nå, det er August. Wait, klikkede jeg også på August? Jo. Nej, og så skal håndvasken også gøres rent. Øv. Så må vi lige gøre den ren. Hvad laver I? I skal ikke bare stå og kigge på hinanden. Kom nu. Byg stabler, eller lav stabler eller noget. Det I skal. I skal bygge stabler. Og ja, det her det er også værdigt. Hvad var det? Rent og tørt og varmt. Okay, godt. Så tænker jeg godt, vi kunne tjekke lommerne og vaske tøjet. Okay, det var egentlig ret hurtigt, synes jeg. At hun fik... Hvorfor? Oh my god, der er hele tiden noget, der skal gøres. Okay, nu. Oh my god! Gisutteflaske og gisutteflaske. Det er vel det, der skal til, ikke? Det går jeg ud fra. Jeg håber det. Okay, ja, det var det. Og så fortsætter du med allerede. Oh my god, og så troede hun, jeg sagde hej Siri. Altså Siri troede, jeg sagde hej Siri. Hej Siri? Nej, så svarer hun ikke. Jo, det gjorde hun faktisk. Oh, okay. My bad. Okay. Og hvad laver de, ungerne herinde? Okay, han skal virkelig... Nej, han skal til at lave blæn. Og jeg tænker, at hun skal til at lave aftensmad, fordi at... Ja... Yeah. Vi har ikke rigtig noget, og vi kunne godt trænge til noget mad, så... Yeah. hvad laver vi? Hvad skal vi så lave? Vi skal lave... det ved jeg sgu ikke. Pølser og bønner. Og så tænker jeg, at de skal bygge stabler lidt endnu.
Og ja, den her skal hun også have rengjort. Og så skal hun... Oh. Giv mig lidt sekund. Hop noget niveau 3 i madlavning. Katrine lærte opskrifterne på pandestek, tilapia, chokoladesmokager og pandekager. Hun kan nu snakke om madlavning med andre simmere. Så skal hun lige smide den der ud. Og smide det i tøjet i tørretumleren. Ej, begge babyer sover. Det er da dejligt. Og hun er dødtræt. Lækkert. Rengør for nukfiltret, og så tør vasketøj, og så laver maden færdig. Nej, jeg kan alligevel åbenbart, fordi der er en eller anden dum lille baby. Ej, okay, det er Emily. Ej, nu er, hvad var det? Jeg tror, det er August, var det ikke? Jo, det var August. August kan nu gå hurtigere og danse til musik. Yay, det er fedt. Åh, klokken den er 7:30, ja. Men børnene er vel ikke trætte? Jo, faktisk, okay. God mor, det er en god mor, hun er. De er ikke engang sultne, men altså, jeg synes, så vågner det bare klokken 3 om natten ved at have mad, det er sådan lidt dumt. Hmm. Endelig! Nej, du skal ikke tage en portion. Stop! Tag en portion. Tag en portion. Og han er sur, fordi klodser. Nå, fra at lege med klodser. Nej, ikke flere klodser. Som tømmelig bliver man altså nødt til at prøve en masse forskellige ting. Og han er trist, fordi han er træt. Og så tager vi lige sådan en, ja. Godt. Oh my god. Er det så noget, vi kan disciplinere opførsel? Kram efter fødsel som følelsesmæssigt sammenbrud. Yeah. Nå, det vil han ikke. Kan vi så stadig disciplinere ham? Nej. Fedt. Nå. Vi sætter lige... Ups, nej. Det var ikke det. Sætter maden op her. Wait, what? Hvorfor er der en ekstra portion? Oh, ja, den smider vi bare ud, I guess. Madspil, ej. Det er bare et spil. Så sætter vi August her. Nej, så kunne vi ikke klikke, fordi hun holdt ham. Og så skal du sætte lig ned. Jeg kan aldrig forstå, hvorfor der står lig ned. Det er sådan lidt dumt. Sådan. Og så spis. Grumpy. He's a grumpy boy. Oh my god, han er sådan skidesur. Nå, nu skal hun have noget af sin egen mad først, tænker jeg, eller bagefter. Det er jo ikke først. Jeg tænker godt bare, hun kan sidde her og spise det. Og så skal hun gøre et eller andet med den der. Okay. Ej, oh my god, det er mega sent. Nå. Ej, man kan virkelig... Han er færdig for længst, han sidder stadig og spiser, han har en masse tilbage. Det er fordi, det tager så lang tid at putte tumlinger op i børnestolene, det er helt sindssygt. Børnestolene. Ej, okay, nu er de begge to færdige til at blive færdige. Sådan, endelig. Kom nu. Hvor de søde. Eller snakker de sammen? Nej. Snakker for sig selv, selvfølgelig. Ligge i seng. Er det så... Ja, så putter hun ham og alt muligt. Det gider jeg ikke lige. Jeg løfter ham lige hurtigt op. Ej, oh my god, klokken er 10 om aftenen. Fedt. Løft op. Nej, jeg gider ikke til en eller anden vild fest. Og så sætter du August ned her. Og så sover du. Og så løfter du ham op. Og så sætter ham ned. Her på sengen. Kom nu. Sådan. That is how you do it. Og så kan du lige putte ham. Og også lige putte ham. Sådan. Og så skal du ind til babyerne. Put og put. Og så håber vi bare, at det løser problemerne. Og så tager jeg mig af de her tallerkener. Det var meget malerarbejde, vi fik lavet i dag.
Men ja, jeg tænker, når hun lige har taget sig af babyerne, så skal hun... Okay, vent, jeg pauser lige. Når hun lige har taget sig af babyerne, så... Oh ja. Så skal hun lige lægge det her vasketøj på plads, og så skal hun i seng, og så ses vi bare, når det er morgen igen. Okay, nu er det morgen igen. Hun har sådan vågnet en million gange i løbet af natten, fordi de her små babyer har grædt og grædt og grædt og grædt og grædt. Så jeg tænker lige, at vi gør sådan... Lige give sutteflaske, oput, og give sutteflaske, oput. Og så kan hun lige gå på toilettet. Og så tænker jeg, at hun skal... lave noget mad, medmindre vi allerede har noget. Jeg er ikke helt sikker, har vi noget mad? Ja, det har vi. Så tænker jeg, at hun skal tage noget af det. Tage et par portioner. Til August og Oscar. Og jeg fik også en notifikation. Har vi noget niveau 6 i børneopdragelse? Katrine kan nu få andre forældre til at få det bedre, da børneopdragelsen bliver bedre for mig. Når børneopdragelsen bliver for meget. Når Katrine passer baby, kan hun nu se, hvad babyen har brug for. Det vil jeg lige sige, fordi det er rigtig fedt. Emily har snart fødselsdag, og Elias har snart fødselsdag. Så det er fedt. Jeg tænker lige, vi kan kigge herind for at se, hvornår de har fødselsdag. Ej, de har fødselsdag i dag. Ej, hvor er det vildt. Nå, jeg har altså ikke... Jeg kan altså ikke have 4 tommer på en gang. Det kan jeg altså ikke lige. Okay, nu er August stået op, og jeg tænker bare, at de skal sætte sig, når de står op og lave stabler. Han vågner også op lige om 2 sekunder. Det kan godt være, at de skulle have et bad i dag efter maden eller noget. Og jeg ved sgu ikke lige, om vi skal først... nu blev den fordavet. Ja, den der stod bare på gulvet. Nej, først så tænker jeg, at han skal gå ud på potten. Dør, og så skal han også lige stå op og gå ud. Nå, pottehjælp, ja. Det kan man jo også. Det bedste er, at de får bevægelse, når de render rundt omkring i huset. Så det er fedt. Lær at bruge potte, Oscar. Kom så. Han skal lære at bruge potte. Han er trist. Hvorfor er han trist? Hvor er alle folk for mangler opmærksomhed? Hvor er folk? Hvorfor er der ingen, der giver mig opmærksomhed? Nå. Men ja, hun skal lige ind og lave noget mad. Altså, kan jo godt bare give dem noget. Det tænker jeg bare, vi gør. Altså, bare sådan klik her, og så give mad. Så kan vi få noget cornflakes. Ja, det tænker jeg. Så kan hun lige tage et hurtigt måltid. Hun kan nok ikke engang nå det, før de begge to er færdige. Nej. Men hun kan nå at spise lidt, det kan hun. Og der var også en, der skrev, om ikke jeg kunne lade være med hele tiden at gøre sådan her, sådan spole, og så stoppe med at spole, og spole, og så stoppe med at spole. Jo, det kan jeg godt. Oscar kan nu bruge pottestolen. Yes! Hvor er det dejligt. Okay, så nu skal, hvad er det nu, August. Er det ikke ham, der er færdig? Cornflakes giver vi ham lige. Jo, det er ham. Så giver vi ham nogle cornflakes, hedder det. Og så græder Emily. Det er jo fedt. Ej, og nu Oscar også kommet op i færdighed. Ej, det går hurtigt. Men ja. Giv mad til Oscar. Cornflakes. Og ja, så henter hun så også ham og sætter ham ned i solen selvfølgelig. Ej, klokken den er allerede 9:30, mand. Hold kæft, mand. Hvor tiden går hurtigt i Sims. Især med tumling og alting er så langsomt. Skal begge to skifte blære? Det er fordi, jeg gav dem sutteflask på samme tid. Jeg tænker, jeg vil starte sådan en rutine, at hver gang det er, at jeg giver dem sutteflask, eller hver gang jeg skifter blære på dem, så giver jeg dem også sutteflaske, fordi at det gør det lidt mere nemmere, sådan at der ikke hele tiden er en baby, der bare græder. Sådan at de græder på skift, kan man sige. Så. Ja. Og jeg tænker også, at hver gang vi lige er over ved dem, så skal vi nok også lige sådan trykke put eller et eller andet, fordi at så får det lidt tryghed og sådan noget forskelligt. Men ja, hun må altså ind og lige tage tumlingerne ud af deres tinglinger og sådan noget. Ej, hun er meget energisk. Det er fedt. Hun er intet sjov, men hun er meget energisk. August satte vi ned først, så vi slipper ham ud, og så bagefter slipper vi også lige Oscar ud.
Hun er lidt stresset og keder sig lidt. Kan jeg godt forstå. Ja, så babyen er glad. Og så skal vi lige have dem ud. Så kan jeg lige... de skal jo nok have et bad. Så tænker jeg, at... Jeg ved ikke rigtig, hvem har brug for et bad mest. Jeg tænker bare, at vi tager... August, den må være til sidst. Han er jo den der selvstændige en, så ja. Så giver vi... Giv et bad. Nej, vel, vi giver et boblebad. Det kan være, det er dejligt for dem. Giver vi Oscar et boblebad først. Nej, du skal ikke hjælpe ham med de der klodser. Sæt Oscar ned her. Lad nu være. Are you kidding? Det er ikke det, jeg vil. Han skulle i bad. Hallo? Hallo? Giv et bad så. Kan vi så bare give et normalt bad? Hjælper det? Nå, det var fordi hun skulle spørge ham. Ja, okay. Nu sidder han der i forvejen. Nu kan du bare spørge ham. Dagens post er leveret. Jeg skylder 360. Ja. Det har vi lige akkurat råd til. Det er fedt. Fedt. Helt vildt fedt. Ja, så tag. Nå. Nå, hvor er det sødt. Men jeg tror også, at det må være det for den her episode. Hvis I har nogle babynavne, må I meget gerne skrive dem ned i kommentarfeltet. Vi skal jo trods alt have 100 babyer. Og hvis I kunne tænke jer at have en af jeres mande, som er med i, med i min let's play som far, eller i min challenge, whatever, så kan I lægge jeres simmer op, eller husholdninger, op under hashtag RoseMsYT, eller ikke RoseMsYT, what am I talking about, under hashtag RoseMsBabyDaddy, ikke RoseMsYT. Hvis I nåede videoen, må I meget gerne huske at give den et like, som altid, og abonnere på min kanal, hvis I allerede har gjort det, og så håber jeg bare, at vi ses i næste video. Bye!